navn er Jonas, og i dag der skal vi lave pizza. Vi kommer til at bruge en blanding, vi har snydt en smule på forhånd. Vi har blandet et fint sigtet hvedemel med durum fra Bornholm. Vi skal kun tilsætte en lille smule gær, vand, og så ellers bare få maskinen til at gøre det hårde arbejde for os. Lidt hvedemel på bordet, inden vi pakker vores pizzadej op, som har hævet natten over. Du kan også lade den hæve et par timer på køkkenbordet, men altså, giver du natten over på køl, så vil smagen udvikle sig. Din pizza bolle her, eller hvad man nu skal vælge at kalde det, lægger du på bordet, og så starter du egentlig med ligesom at lave sådan en bramme hele vejen rundt, så du får en kant. Når du har gjort det, så begynder du egentlig lige så stille, når man ser pizzaen udad inden for centrum. Når du har gjort det for gangen, så kan du begynde at arbejde den rundt sådan her. Du vil opleve, at dejen er tilpas smidig og er til at arbejde med. Frisk mozzarella. Fordeler dem rundt. En smule rygeost. Og fordele sådan lidt i de tomme felter, som er opstået her.